er Sofia fra gruppe 25, og jeg har stået til ansvar for at lave vores JavaScript til den her Design Din Egen Kode-side. Den JavaScript, jeg har lavet, den gør, at når du klikker på de her titler, som enten er søde, så er hudpleje med en anden, så kommer der nogle cards frem, som er nogle objekter, der er oprettet i et array, som der er blevet sorteret i, alt afhængig af hvad du ender at klikke på. Når du klikker på kortene, så vil de så blive tilføjet til din kode hernede i bunden. Lad os starte med at kigge på, hvorhen den her JavaScript-fil den ligger. Vi starter inde i vores head tag over i vores HTML, hvor der I kan se, at vi ligger vores script med den her attribut på, der hedder defer. Det defer gør, det er, at vores JavaScript-fil først vil blive læst, når vores HTML-dokument / vores DOM-struktur, altså vores Document Object Model, den er blevet læst, så vil den så køre JavaScript-filen. Lad os starte med at kigge her på toppen. Der kan I se, at jeg opretter et array. Måden, der jeg gør det på, det er, at jeg laver en variabel med et navn. I det her tilfælde er det products, som jeg ligger inde i de her square brackets. Så laver jeg derefter nogle objekter, som er dem her i de lyserøde curly brackets, hvor der jeg giver dem nogle forskellige properties med nogle forskellige datatyper. Her i det her tilfælde, der bruger jeg faktisk kun én datatype, og det er string, men det kunne også være noget andet som numbers, hvis det var det, jeg havde lyst til at bruge. Men i det her tilfælde, der bruger jeg bare strings. Så kan I se heroppe i toppen, at vi gør brug af vores DOM-struktur igen. Vi opretter en masse const-variabler, og det gør vi, fordi vi gerne vil have deklareret nogle variabler, hvor at værdien aldrig nogensinde skal ændre sig. Det skal ikke reassignes den her. Så I kan se, at jeg giver det et navn, hvor jeg så bagefter går ind og siger document get element by id, hvor jeg så går ind i min DOM eller min HTML og siger find den her kasse, der hedder category suites. Og det er så den, jeg tager med videre. For at kunne åbne de her bokse, hvor kortene de kommer ud i, så har jeg været inde og lave en add event listener på de her konster, jeg kalder op i toppen. Så for eksempel hvis vi tager fat i den første, så siger jeg category suites, den tilføjer den her metode, der hedder add event listener. Det vil sige, når jeg klikker på den, så skal den simpelthen skyde den her funktion i gang, der hedder choose category med parameteret candy. Det her, det er en måde at skrive en arrow function på, som egentlig gør, at man bare kan lave en funktion uden at tilføje den et navn. På linje 204, der kan I så se, at jeg opretter den her funktion, hvor der jeg faktisk går ind og definerer, hvad er choose category. I den, der ligger en parameter, som hedder chosen category. Inde i den, der siger jeg så, at jeg opretter en variabel, altså en const-variabel, hvor der jeg kalder den filtered products. Inde i den, der går jeg så ind og kalder på mit array, og bruger den her metode, der hedder filter, der gør, at jeg så siger, inde i min products, tag fat i min products category, og vær sikker på, ved hjælp af den her sammenligningsoperator, at chosen category er ens med produktets kategori. Og den her chosen category, der bliver ligesom sendt med over for min click event, når det her candy bliver skudt ind, så er jeg sikker på, at jeg kun får fat i de objekter op i mit array, der har den her category, der er lige med candy. Udover at have oprettet den her filtreringsfunktion ovenover, så opretter jeg også den her kontrolstruktur, der hedder switch. I det her tilfælde, der kan jeg gå ind og tjekke på, når chosen category er lige med candy, hvad skal der så ske. Og herinde, der siger jeg så, at jeg opretter en if-else, sjov nok, hvor der jeg går ind og kalder på den her cardbox, der hedder 1. Cardbox er en class, jeg har kaldt på heroppe, så det er lidt en anden form for et array også. Det er bare en lang liste, jeg har. Det er derfor, jeg bruger nogle tal til at finde ud af, hvad for en er det, vi snakker om. Og de ligger herhen under mit p-tag. Der går jeg simpelthen og siger, hvis cardbox 0's indeholdsmæl ikke er tom, så skal den være tom. Og hvis den er tom, så skal den gå ind og kalde den her funktion, der hedder createCard, hvortil der jeg sender de her to parametre. Jeg sender det filtrerede produkt med, det vil sige hvilken kategori jeg sender med, samtidig med at det her tal, der kommer med, det vil blive defineret som min cardbox index. Ja, så her på linje 260, der kan I så se, at vi opretter endnu en funktion, der hedder createCard med to parametre. Vi ved, hvad de her to parametre er, fordi oppe i vores switch, der har vi allerede defineret, hvad der de skal være. Der siger vi, at createCard skal bruge det her filtrerede array, som det vi lavede heroppe i min filterfunktion, samtidig med, at der vi spytter et tal med ud. Det her tal, det bruger vi simpelthen til at finde ud af, hvilken cardbox index er det, vi står i. Så når vi herinde i funktionen siger, hey, opret lige det her element, der vil sige den her div, vi opretter, hvortil vi også tilføjer en class, jamen, så skal vi egentlig gå ind i min HTML og sige, hvilken div, der har den her class cardbox, skal jeg egentlig smide den ind i. Og der kan jeg så vælge, om det er 1'eren, 2'eren, 3'eren, 4'eren eller 5'eren osv. Inde i funktionen createCard gør jeg også brug af det her for loop.
Jeg kommer ikke til at snakke så meget om lige netop dem herinde, som jeg har markeret, fordi dem har vi allerede gennemgået ovenover med create og append. Men inde i selve for loopet, der kan I se, at vi opretter den her lette variabel, der hedder i, der har en værdi på 0. Jeg går så herhen og siger, at hvis i den er mindre end længden på min filter products, så skal den simpelthen køre det her kode, der står nedenunder. Når den har kørt det her ned igennem, så går vi herop igen og siger, at i den skal plusse sig selv med 1 gennem den her matematiske operator, som hedder increment. Den sidste funktion er på linje 303 er egentlig den, der gør, at vi kan se, hvilke produkter der er valgt nede i bunden af HTML'en. Det den gør, det er, at den tager fat i det her tomme array og skubber et parameter, vi ser her ovenfra, når der bliver klikket på, ind i det her tomme array. For at være sikker på, at jeg ikke lige får noget uønsket med, så går jeg lige ind og opretter en let variabel, der er egentlig bare en tom string. I den tomme string nedenunder i det her for loop, der looper jeg så alle mine produktnavne ud som et p-tag, og til sidst så viser jeg så de p-tags inde i det her selected HTML element.